Men Frederik, der er ikke lige langt mellem hver prik. Ja. Vi kan altså her se, at afstanden er 3,4 cm mellem den første, den nærmeste røde plet til nulleren her. Yes, og nu har vi så ved hjælp af afstanden her mellem prikkerne regnet ud, hvad bølgelængden er for rødt og grønt laserlys. For grønt laserlys, der var det 554 nanometer ifølge beregningerne, hvor vi brugte gitterformlen, som Astrid har stående på sin computer her. Så ved rødt lys, der var det så 692 nanometer. Og ifølge farvespektret, der passer det meget godt. Der bliver... Ej, ikke endnu. Jo. Vi har ikke fundet ud af, hvad vi gør endnu. Nej. Nej. Det er fuldstændig... Hvor langt er der fra CD'en ind til væggen, Stine? Der er 27. Kan du ikke gøre det med en rund tal? Nej, der er 27. Eller A. Vi kan godt se det. Tager vi 1. Står der 12? 11,5. Kan du så lige have et billede af en lineal? Er det ikke den 0, den der? Jo, det er 75. Det var 13. 16. 16 centimeter. Okay. Nej.